med mig i studiet, som før lovede, Sidney Lee. Velkommen til, Sidney. Tak skal du have. Du er jo professionel gamer, og derfor kan vi slet ikke undgå at kigge din vej, når vi nu sidder her i et e-sportstudie. Hvordan lever du konkret af at være professionel gamer? Jamen, det er en... Hvad hedder det... Altså, det er sådan noget, hvis der er mange konkurrencer på et tidspunkt og sådan noget, ikke? Så er der... Altså, det sidste halve år, der har jeg ikke rigtig... der har ikke været så meget, fordi jeg har... man afslår mange tilbud, fordi jeg har lavet tv og sådan noget, ikke? Ja, man må sige, at du har haft enormt travlt med det her, virkelig fået brandet dig godt og grundigt igennem. Ja. Hvordan har det været at gå igennem hele den her turbulente oplevelse, som jeg må gå ud fra, den er? Jamen altså, den sidste måned den har været fuldstændig sindssyg, hvor der har været så meget presse og medier og alle de programmer, så det skal jeg lige vende mig til. Altså før, der var det folk, sådan unge mennesker kendte mig fra Voice TV og sådan noget, men nu er det sådan lige pludselig, at man bliver sådan Danmarks kendt bare på... Altså, det er bare en bombe, der eksploderede, ikke? Og hvordan er det at komme ind på Facebook? Ud fra, at du snakkede om noget med 1000 requests om venskab nærmest per dag. Ja, per dag, så. Er det ikke lidt overvældende? Ja, om det er det, men jeg får også en 600-700 brev, ikke? Og jeg har ikke mulighed for at svare på alle sammen overhovedet, men det er vildt. Og de grupper, der er, jeg fik at vide inden for Facebook Danmark, at jeg er den, der har flest, eller offentlige personer, der har flest grupper derinde. Hade- og fangrupper. Jeg tror, der er 130 grupper, så det, altså, det er sindssygt. Og man må sige, at du har også valgt... Nu har du sagt, du er professionel gamer. Du har vundet DM-titler. Og når jeg så tænker på det, så får jeg et billede af sådan en som mig. Hvid, briller, nørdet, sidder inde i et lukket rum. Du har valgt en diametral modsætning til det. Ja, men jeg tror, altså, når man siger professionel gamer, så er det mange gange med... Altså, det er forbundet med PC. Jeg har altid været til arcade og til konsoller, og jeg startede med at spille ind i Scala. Dengang der kom Street Fighter 2 World Warrior tilbage i 91, og der stod jeg for de der arcade-maskiner, og så fandt jeg hurtigt meget hurtigt ud af, at jeg var god til det, fordi jeg kunne stå, hvis jeg bare smed én credit i, så kunne jeg stå i flere timer, og mens folk gik, og jeg stod og blev spillende, ikke? Og så det bare udviklet sig til siden til Tekken og Virtual Fighter og alle det spil der, og så... Altså, jeg tror, det er noget andet med arcade og videospil, end det er med PC-konsoller, hvor man sidder i de der turneringer og sådan noget, ikke? Så... Ja, det er ikke det samme. Det er ikke sådan, man er ikke aktiv inde på community, sidder på hjemmesider hele tiden og sidder og kigger. Ikke rigtig, nej. Jeg tjekker meget amerikanske sider, men jeg sidder ikke decideret på sådan nogle communities. Altså, jeg har gjort meget med Tekken og Virtual Fighter, men det er mange år siden nu. Altså, nu spiller jeg bare spillene online, ikke? Okay. Man må også sige, at du er måske en af de mest effektive brander, vi overhovedet har set i lang tid i Danmark. Altså, er Danmark overhovedet klar til en person, der går ud og gør det her? Jamen, det ved jeg sgu ikke. Altså, der er mange... Altså, jeg kunne huske, der var en kommentar, der gjorde indtryk på mig på YouTube, en der skrev, jamen, Sidney, jeg synes, du er vildt cool, men du er lidt for Hollywood til lille DK, ikke? Men altså, det er sindssygt, og folk, deres reaktion... Altså, alle lige meget, om de kan lide mig, eller om de hader mig, ikke? Altså alle har en mening om Sidney Lee, kan man sige, ikke? Og, altså, jeg har set en person, der havde en tatovering med mig og sådan noget, og det bliver man vildt... Altså, jeg kunne overhovedet ikke sige noget, fordi når man ser sit eget ansigt og sådan noget, ikke? Og, altså, folk er... Altså, jeg fik at vide, at jeg ikke så bladet og se og høre, at jeg var den mest... Men du lader dig ikke skabe af, hvad folk de siger til dig? Altså, du bestemmer selv hele vejen? Jamen, det gør jeg. Altså, jeg har altid været, sådan jeg gik i folkeskole. Der var jeg også berygtet på min skole, ikke? Så det ved jeg ikke. Altså, jeg har altid bare været mig selv og sådan noget. Det er også derfor, altså, jeg er for mange, der kommer op i byen, og fedt, du tør være dig selv. Respekt til det. Og, altså, jeg er ikke fake på nogen måde. Altså, jeg er den person, som jeg er, ikke? Og så spiller man lidt ekstra. Ikke sådan en interview som det her, men når man laver et eller andet reality-tv, så giver man den lidt ekstra, ikke? Så, men jeg vil sige, jeg er 90% mig selv, ikke? Ja, det var også det, du sagde. Det er, at du snakkede om en zone, du kom op i, når du sad på TV. Er det det samme, hvis du for eksempel sidder og spiller, et spiller bliver grebet af det, så ryger du så også ind i en trance, om man vil, hvor man virkelig sådan er låst? Ja, det er rigtigt. Altså især de turneringer, jeg har spillet, også bare nede og spille i Asien og USA og sådan noget. Så altså et eller andet, som jeg elsker helt vildt, så kan jeg bare sidde og blive helt fokuseret i det der univers, ikke? Og så også, når jeg laver TV her. Jeg kan godt lide at være på med kameraet og sådan noget, men jeg ser aldrig selv, hvad jeg laver, eller det er meget, meget sjældent, fordi jeg er meget selvkritisk, ikke? Så tænker man, ej, hvorfor sagde jeg det? Hvorfor var jeg ikke lidt mere cool og sådan noget, ikke? Så der er nogle ting, du får...